Hej med jer. Jeg har lovet Kasper fra Tannisby Camping at fortælle, at nu forhandler han den økologiske flåtspray, som min kone og jeg har udviklet, og som vi nu sælger. Den virker mod flåter, den dufter godt, den er økologisk, og den er ikke giftig. Så ned på campingpladsen og køb en flaske flåtspray.